Så vil jeg byde velkommen til Springboard. Det er i dag Peter fra Ahue. Som medlem af Connect Denmark får du mulighed for at arbejde med de mest innovative iværksættere i Danmark og følge med i den nyeste teknologi og nyskabende forretningsidéer. Du er på fronten af, hvad der tænkes og diskussioner om, hvad der kan lade sig gøre, som jo er meget spændende til at sætte de andre ting, du går og gør i perspektiv. Forretningsmæssigt potentiale. En meget inspirerende verden. Du kommer sammen med mennesker, der vil noget og har noget at gøre det med. Og for en del af rådgiverskaren er det også fremtidige kunder. Vi ser mange eksempler på, at mindre virksomheder, som har været igennem nogle af de her Springboards eller Connect Danmarks processer i det hele taget, har linket op med store virksomheder som leverandører eller som aftager endda af serviceydelser. Hvor tæt er I på at få jeres første kunde? Som paneldeltager er det en form for intensiv case-baseret uddannelse. Det fungerer lidt ligesom på de store forretningsskoler, hvor man opererer med en case, hvor man på meget, meget kort tid skal kunne gå ind og analysere den her case, og skulle kunne anbefale en måde at angribe problemstillingen på. Jeg har lært ekstremt meget på de her springboards, jeg har deltaget i. Vi er nok på et stadie, hvor vi har brug for at få en professionel bestyrelse til at spare med os. I Connect Danmarks bestyrelsesnetværk får du en unik mulighed for at hjælpe iværksættere og også udvikle egne kompetencer. For folk i lederpositioner, som måske gerne vil videre, eller som skal på anden måde skal bygge nogle nye kompetencer på, der er det altså en rigtig, rigtig god idé at give dem muligheden for at gå ind på bestyrelsesniveau i mindre virksomheder, hvor de kan gøre en forskel, og hvor de lærer nogle nye kompetencer meget, meget hurtigt.